Det vi ser her, det er cDNA-metoden, som går ud på, at man omdanner mRNA fra en bestemt celle eller organisme til komplementær DNA. Og man starter med at have sådan en mRNA-streng her, som er forsynet med den her polyadeninhale, som er den, der ligesom bliver udnyttet. Det man så gør, det er, at man tilsætter A, T, C og G, som er nukleotider. Så tilsætter man reverse-transkriptase, som er et enzym, og så tilsætter man den her T-primer. Og de ting er ligesom i stand til at binde sig til den her polyadeninhale. Det som det her reverse-transkriptase er i stand til, det er at udføre en omvendt transkription. Det betyder, at der over for den her mRNA dannes en komplementær DNA-streng, og det er ligesom det, der ses her. Så tilføjer man en stærk base, som nedbryder den her RNA-del af det her stykke, så der kun er den her enkeltstrengede DNA tilbage, og det er ligesom det, der er sket her. Det man så gør, det er, at man tilsætter DNA-polymerase, som gør, at man ender ud med et stykke dobbeltstrenget DNA. Og det er faktisk det, som cDNA-metoden går ud på.